Tweaks dækning af Computex 2018 direkte fra Taipei er blevet mulig med støtte fra Cooler Master. Cooler Master har et bredt udvalg af PC-hardware og tilbehør og er super aktiv i deres støtte til case modding communityet. Følg linket i beskrivelsen for meget mere information. Make it yours med Cooler Master. Så er jeg retur i Danmark igen og tilbage i mere vante rammer og med væsentligt bedre tekniske forhold, end jeg havde på hotellet i Taipei. Mine tekniske problemer og simpelt tidspres i Taiwan har gjort, at jeg ikke har fået alle mine videoer ud fra Computex endnu, men det gør jeg selvfølgelig alt, hvad jeg kan for at rette op på, nu hvor jeg er tilbage i Danmark igen. Og MSI er en af de helt store spillere på hardware-markedet, og jeg var selvfølgelig også et smut forbi deres massive båd på Computex. Det var ikke fordi, det flød over med spændende nyheder, men det er måske ikke MSI's skyld, men skyld snak nærmere, at der hverken har været nyheder på chipset eller grafikkortmarkedet op til Computex, som vi ellers har set tidligere år. Men der var stadigvæk et par ting, som jeg synes var interessante. Det var for eksempel lidt sjovt at se et så massivt mining setup, som de havde hos MSI midt i en båd, der ellers primært beskæftigede sig med gaming. Specielt når man kender de fleste gamers holdning til kryptomining, så var det lidt spøjst at se, at MSI havde placeret tingene lige op og ned af hinanden, som de havde gjort her. Det er allerede ret varmt i Taiwan, men den her massiv væg af grafikkort hos MSI, der kørte under full load igennem hele Computex, sørgede altså også for at hæve temperaturen endnu mere. Og springer vi tilbage til gaming-segmentet, så havde MSI også opdateret udgaver af deres gaming-laptops med på Computex. På det ydre var der ikke sket noget gennemgribende nyt, og det var for det meste i det indre, hvor for eksempel deres performance gaming serie nu kommer med udgaver med 8. generations Intel Coffee Lake CPU'er, for at de kan være med på den nyeste måde der. Og i hvad jeg vil kalde deres overkill afdeling med for eksempel deres GT 75 Titan, så har man nu også muligheden for 8. generations i9 CPU'er og op til GTX 1080 grafik sammen med både 17 tommers 120 Hz Full HD skærm eller en 4K version med 60 Hz. Men bevæger vi os lidt væk fra gaming, så havde MSI også et nyt skud på deres laptop-stamme med deres Prestige-serie og deres PS42, som er et betydeligt spring væk fra deres sort og røde gaming-maskiner. Og det skulle være kommet til verden baseret på ønsker, som MSI har fået fra deres kunder om lige netop noget andet end deres vanlige laptops. Og der er altså ikke nogen tvivl om, at stilen sigter efter at være mere elegant og diskret end gaming-maskinerne. Og PS42 er en ultralight laptop med en vægt på lige under 1,2 kg, og en tykkelse på kun 15,9 mm, men stadigvæk med en 14-tommer skærm og en batteritid op til 10 timer. Hardwaren er en Coffee Lake i7 CPU, op til 16 GB RAM, M.2 NVMe harddisk og et Nvidia MX150 grafikkort. Så det er altså ikke til gaming, men stadigvæk med mulighed for at give et godt skub til produktivitetsopgaver med en kraftig CPU og trods alt grafikkræfter, der er noget bedre end et integreret grafikkort. PS42 var en lækker lille sag og bestemt et godt bud på en ultralight laptop og et rigtig godt bud for MSI, hvis man vil have noget andet end deres store gamingmaskiner. Og den nye stil er også super lækker med det lyse børstede aluminium, som føles lækkert og solidt på trods af den meget lave vægt. Men personligt så undrer jeg mig altså lidt over, at de stadigvæk har valgt at holde fast i deres MSI-drag-logo på en maskine som den her. For jeg synes altså, det stak lidt ud i designstilen, og jeg havde bestemt foretrukket, at de havde fundet på noget andet til deres prestige-serie laptops. Den sidste nye ting, som jeg lige vil omkring, er MSI's nye X399 Mech Creation bundkort, som falder rigtig godt sammen med lanceringen af AMD's Threadripper 2, som er lige rundt om hjørnet. For kortet kommer med en massiv 19-fasers VRM for at forberede sig på den strømsultne Threadripper 2 CPU, som på stockindstillingerne kan komme helt op og trække et sted mellem 250 og 300 watt. Så den slags kræver selvfølgelig en stærk løsning på den front, både for at kunne håndtere belastningen og selvfølgelig også kølingen af VRM-delene. Det kan bestemt være en af de ting, man skal være opmærksom på, hvis man har planer om at bruge de nye Threadripper CPU'er i et eksisterende bundkort. For det kan godt være her, man kommer til kort, hvis man ikke har et stærkt kort allerede. Specielt hvis man sigter efter den fulde version med 32 kerner og 64 tråde, når den lander på markedet. Men rigtig spændende at se, at MSI er på forkant med tingene med deres nye bundkort, som oven i det også formår at se forbandet godt ud på samme tid. Det var alt fra mit besøg hos MSI. Der var en rigtig fin blanding af opdaterede versioner af deres eksisterende produkter og nye ting. Jeg havde ikke lige forudset, at MSI ville bevæge sig ind på ultralight-markedet for laptops, men jeg synes altså umiddelbart, at de har et rigtig godt bud med deres Prestige-serie, selvom jeg ikke helt forstår, at de har valgt at bruge deres drag-logo i den serie også. Tusind tak, fordi I kiggede med i endnu en Computex-video, selvom de er lidt forsinket, men der er stadigvæk et par stykker på vej, så følg med her på kanalen. Stort tak til Cooler Master, som har gjort det muligt for mig at være afsted i Taiwan i sidste uge, og hvis I ikke har set de andre videoer fra min tur til Computex, så spring endelig videre lige her på kanalen. Vi ses i den næste video, inden alt for længe, lige her på Tweak.